Jo, hvad så sammen i den her tid til endnu et Fortnite video? Um, og som I kan se her, så altså, skal vi da kigge på Skattejakten uh, til i uge 4 uh, i sæson 4. <laughs> det er lidt sjovt. Um, men den ligger simpelthen nede i Most of som I kan se. Vi er på vej hen til Most of lige nu. Um, og uh, det er nok det, det, det er nok nogle af de nemmeste challenges, det her at klare um, i forhold til uh, sådan. Nogle lidt andre, nogle, øh, sådan, hvor man skal dræbe folk og sådan noget. Det, det er nok lidt nemmere dem her. Man skal bare flyve hen til et sted, og så skal man bare øh, holde en ind, eller knap så ting på, og så der, øh, får du bare øh, nogle der. Så det, det, det er pænt, men at få. Um, men øh, vi skal bare ned mod Most her, og, øh, og øh, den ligger sådan i sådan en øh, jordpøl, som I kan se lige om lidt her. Den ligger sådan i øh, sådan en jordpøl. Altså den ligger sådan imellem alle de der sumpe der. Øh, sådan, vi er faktisk lige på vej hen til den, jeg tror faktisk vi lander lige midt. I, øh, der hvor den er. I kan se her på Moist der var kortet, så det, det er sådan der omkring, det ligger, øh, den ligger, den ligger faktisk lige foran os her øh, Lige i den der jordpøl, øh, I kan så ikke se den fra min ben, men øh, den ligger lige der, vi lander lige i første paket til den Og så øh, går jeg bare hen og tager den der, den ligger simpelthen der, lige midt i Moist og øh, det, det er, det er sgu ret nice, øh, nu blev vi lige angrebet her, <laughs> men altså det er fint nok. Der, er, der, kommer nok til at være rigtig mange, der lander der, så øh, det, I skal nok være lidt, øh, lidt hurtige lidt hurtigt til at tage den, øh, ligesom jeg var her, fordi jeg sådan ikke dør. Øh, det, ville ikke, det ville ikke være så fedt, vel? Øh, men jeg vil jeg bare sige rigtig mange tak for at se med, og så husk at smide et like, hvis I gerne vil se flere fordrag videoer, flere øh, sådan nogle af de her, hvor vi viser, de, hvordan man laver de her challenges og sådan noget. Så bare husk at smide et like, og så ses i næste video. Hej hej.